For hollandske size er en trailer ikke blot en trailer. Her får du den absolut højeste kvalitet på markedet, og en trailer, som du kan udstyre til netop dine behov. I denne video skal vi se nærmere på de mange muligheder, som ekstraudstyret fra size giver dig med din nye trailer.